Nutidsserien er designet specielt til det tykke, kraftige og krusede hår. Til det hår, der kan optage mere end det sædvanlige. Serien indeholder eksklusive og næringsrige ingredienser, som koldpresset jojobaolie, macadamia nøddeolie og en masse næringsrige lipider, som minder om de lipider, vi har på huden og i håret. De mange ingredienser gør serien til vores mest glansfulde og blødgørende. Nutri-shampooen har en helt særlig kraft til det kraftige, tykke og grusede hår. En afslappende effekt til både hår samt hovedbund. Med dens aktive ingredienser fra den koldpressede jojobaolie, som blødgør håret og giver glans. Hvor macadamia nøddeolien giver håret en særlig næring, og dens rige indhold af E-vitaminer genopbygger håret. I samarbejde med Rikinus frøolien styrker den hårets kvalitet. Nutri Mask er ideelt til dig, der ønsker lidt ekstra luksus. Og med sin stærke koncentration af ingredienser, giver denne maske dit hår en helt særlig næring og wellness-følelse. Med den stærke koncentration af jojobaolie bliver håret silkeblødt og får en glans ud over det sædvanlige. Masken skal indvirke i 5-10 minutter, og under varmen kan den blive aktiveret og give et ekstra boost. Husk, masken skal skylles ud. Nutrilixir er en særlig olie, da den kan anvendes på flere måder. Hvis du vil give dit hår et ekstra boost, anbefaler vi, at massere olien ind i det tørre hår. Lad det indvirke i 10 minutter inden vask med Nutri Shampoo og Mask, for at gøre behandlingen mere intensiv. Du kan også bruge Nutri Elixir i det nyvaskede hår, for at give spidserne et ekstra fugt boost og pleje. Fordel olien i det håndklædetørre hår, og fyndtør med ro i maven, da olien er varmebeskyttende mod fyndtørren. Den sidste måde at anvende Nutrilixir er i det tørre hår, hvor du kan give spidserne lidt ekstra pleje, dog husk, at produktet er drøg i brug. Med den særlige koldpressede jojobaolie blødgøres håret og får en særlig glans, hvor macadamia nøddeolien giver håret næring og styrke. Nutri Shine Spray er fantastisk til dig, der elsker glans. Det særlige ved denne Shine Spray er kombinationen af olie og den klassiske Shine Spray. Sprayen giver både pleje, varmebeskyttelse og selvfølgelig drøg i brug. Den har mange af de samme benefits som det resterende af Nutri-serien. Med jojobaolien får du det blødeste og mest glansfulde hår, og macadamia nøddeolien giver en fin næring til håret.